Når I er kommet ind på NetBeans' hjemmeside, så skal I vælge den, der hedder PHP, og I skal vælge den, som hedder Download 64 bit. Hvis I sidder på en Mac, så står der vist bare en download-knap, den trykker I på. Når I har fået hentet filen ned og har installeret programmet, så kan I åbne programmet, og oppe her i venstre hjørne kan I oprette et nyt projekt. Det gør I ved at trykke på den her orange med det grønne plus. Den skal stå på HTML5 JavaScript, så trykker I Next. I kan give jeres projekt et navn, hvad I har lyst til. Det vil den ikke acceptere, vi har en i forvejen, så kalder vi den kontaktformular 1. Trykker på næste. Der skal være plet i no site template, og så skal vi have fjernet fluebenene i alle det her, for de her filer skal vi ikke bruge til noget. Trykker finish, så laver den projekt og åbner jeres indeksfil. Nu har I en helt ny fin indeksfil. I kan slette den her div, som står nede i jeres body tag. Den skal ikke bruge til noget. Så den kode, I skal I skrive inde i body tagget. Hvis I skal lave styling, så går I herop i head tagget og laver jeres style tag. I vil opdage, at der kommer lidt hjælp, så man kan jo trykke enter, når den kommer op med forslag, i stedet for at man fortsætter med at skrive. Når I har brug for at se på jeres side, kan der være lidt forskel fra computer til computer. På min computer, der skal jeg trykke FN, som ligger nede ved siden af control-tasten, og så F6 samtidig, så åbner den min browser. I kan heroppe ved browser-ikonet vælge, hvad for en browser I vil benytte. Chrome dur nogle gange, og nogle gange vil den have en eller anden extension installeret, som ikke kan lade sig gøre. Så jeg har valgt Microsoft Edge, men prøv jer frem. Jeg trykker FN F6, og så åbner den min browser. Den er tom, for jeg har ikke noget stående på min side. På Mac må jeg blankt erkende, jeg kan ikke huske, hvad shortcutten er, men prøv jer frem. Og nogle computere skal I bare bruge F6 uden at trykke FN ned først. Men jeg formoder på en Mac, at det er Alt-tasten eller Command-tasten, I skal bruge sammen med F6. I må prøve frem, se hvad der virker. Men ellers skal I læse opgaven og gå i gang. God fornøjelse.